Det er noget tid siden. Jeg har haft en meget, meget, meget stresset periode på arbejde, så det er derfor, der har været ikke så mange videoer her på det seneste, faktisk. Jeg tror, det er en måned nu. Det er når pludselig, så er det mere arbejde, der kalder, og så bliver kroppen helt stresset ud også. Mentalt bliver man også helt stresset ud, så mit prioritet, når jeg har været kommet hjem, søvn, søvn, og er også søvn for at få den her stress ud af kroppen. Og så også oven i det, så har jeg også været lånt ud, og det er jeg også i øjeblikket. Jeg hader at være lånt ud, for at være helt ærlig. Nå, men det skipper vi lidt over. Vi har faktisk nogle førstehåndsindtryk, der vi skal igennem. Fordi jeg har fået lidt fra Beauty Bay, eller jeg bestilte det fra Beauty Bay også, hedder det. Og blandt andet, jeg har faktisk to paletter her, men jeg skal lige nævne en, som jeg faktisk er ikke gået i gang med at bruge. Det er den her. By Beauty Bay. Som er Face Palette Bronze Blush and Glow. Og den har jeg faktisk på i dag. Så ja, den er virkelig bare lækker. Hvis man virkelig bare ser. Bare se. Så altså den, der vi har Peach. Og så har vi, lad mig se, hvad hedder du, Rosebud. Som er en virkelig lækker farve. Og så har vi Hazelnut, en god contour bronzer farve. Den er virkelig bare lækker. Og så den lækre highlight farve, som hedder, nu skal vi lige se her, Precious, der var den. Den hedder Precious. Det er lidt svært at se, fordi det er sådan lidt ganske med teksten. Men de er så lækre, og jeg har så Peach på. Den er virkelig bare en god sådan hverdags blush. Godt. Det var så lige den. Det var lige en værnævn af den bruger jeg. Så det er noget tid, som jeg har, jeg tror det var sidste måned, jeg købte den, og så gik. Og så, ja, stress. I ved det. Nå, men jeg har faktisk to paletter. Plus, jeg købte også noget andet, og det var sådan, hvad kan man sige, hedder sådan en core eyeliners. Det er twist uppers, og så selvfølgelig her i bunden, der har vi selvfølgelig spidser, det er skide nemt. Og så har vi, lad mig se, hvad hedder du, vi har en bruning, den hedder Coffee. Så skal vi se her, sådan en lækker twist up, jeg kan lige lave nogle swatches på. Sådan der, sådan ser Coffee ud. Yes. Så har vi, lad mig se hvad den næste hedder, den hedder, hvad står der, Ink, der var en Ink, det er den sorte. Hvad sker der her? Ah, den er blevet en flad trot, ser det ud til, eller sådan, ja, har den meget knækket. Så hvis vi gør lige sådan her, bum, der var Ink, vildt lækker. Og så til sidst så har vi, lad mig se, du hedder Vanilla. Det er sådan en sådan basic nude. Den tager vi siden af Coffee. Så kan man lige, ja, man kan lige ane den. Sådan en god hverdags nude. Så lige vi bøger over. Og jeg tænker, at vi skal bruge, hvad hedder den? Den hedder Ink. Jeg ved sørme ikke, hvordan den er knækket derinde i lukket. Nå, men det er den, vi skal bruge. Jeg spiser den bare lige. Nå, men paletterne, som jeg har købt, deres som by Beauty Bay Valentine's, hvad hedder det, Reckless Romance, og den, wow, bad girl, den skriger bad girl, den er, wow, den er så lækker, den er lækker, jeg kan godt lide den med alle de, der er bare sådan, lad mig se, hvor mange shimmer, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, der er 8, og så er resten bare matte. Wow, lækker. Og så har jeg også købt Smoky paletten, ja, Smoky, ren Smoky, og wow, den er som, ja, basic sådan 42 paletten, hvor vi har en hel række, sådan midterrække med shimmers, og så også lige et par hernede i den nederste række. Og faktisk med den her, så er der en gang, jeg tror, ja, der er et genganger fra Reckless Romance, og det er den her, den sorte, som hedder Tattoo. Yep. Og det er, altså, den her, den minder mig bare så meget om min teenage dag, hvor jeg bare var fuldstændig rebel. Jeg skulle bare have mørke farver på, som de helt mørke. Det var sådan, hvad man sige, det var de brune og mørkbrune og så sort. Bare sort. Så det var lige mig. Men den her smoky palette, den gemmer vi til næste uge. Og den her, vi så prøver i dag i Reckless Romance, for den er bare bad girl. Den er ren bad girl, så vi skal finde ud af, hvad
nogle farver til brug. Vi har selvfølgelig sådan en, sådan heroppe i hjørnet, der har vi en rigtig god sådan contour for globelinje farve. Den hedder Number One. Så det er sådan virkelig en god en. Der er ikke sådan rigtig nogen highlight farve. Det er der ikke med den her Bad Girl, så der bruger vi bare vores normalt ud. Men vi skal lege lidt. Hvad for en fanger mig? Hvad for en fanger mig? Der er faktisk den der Girlfriend, der er lige her. Den fanger mig lidt. Den fanger mig lidt, men vi ser, hvor vi tager os hen. Det kunne også være, at vi bruger Encore hernede. Eller det kunne være Rockstar. Rockstar den. I kender godt mig, at de lille farver, de fanger mig. Yes. Men det er det, vi så gør. Ja, jeg vil bare lige lægge min primer, så vil jeg lige spidse den her eyeliner, som på en eller anden vis måde er knækket ind i låget. Jeg vender straks tilbage. Godt, så er vi up close and personal. Vi tager selvfølgelig, som vi nævnte før, Breakfast Romance. Og vi tager selvfølgelig Number One, vores lille konturfarve her. Vores lille globelinje farve. Det er så basic, man skal have det. Den ligger vi selvfølgelig, og jeg behøver jo ikke at sige, hvor glad jeg er for de her, sådan, de her øjenskygger, som Beauty Bay laver. De er jo simpelthen så lækre. Hvis I undrer over det, er så mørkt, det så, fordi jeg filmer her om aftenen. Jeg havde en computer, min søde computer, synes, der var så drilsk her. Sådan. Den er meget svag, den her farve, men den er der, jeg ved det. Den er bare sådan med overgang. En lille base til de andre farver. Sådan der. Yes. Så ser vi her. Jeg er meget faktisk bestemt ved siden af Number One Rebel, den her. Den fanger mig over sådan med, sådan lige med sådan outer corner, eller sådan lige i yderkrogen. Hvad for en passer godt til den? Nu begynder den her After Party. Sådan den her. Ja, After Party og Rebel, de passer faktisk meget godt sammen. Ja, det er dem. Vi tager dem der. Vi tager dem. Så vi tager After Party med min base shadow. Skal vi se her. Den der base shadow. Så lige få det første lag af. Det er sgu lækker. Sådan der. Af med det værste, selvfølgelig. Så ligger vi herinde. Jamen. Den er sådan helt magenta-agtig. Wow. Den er virkelig over i magenta, den her. Og så med det her shimmer der på. Jeg ved ikke, hvad det er med mig i øjeblikket, men jeg er virkelig begyndt at gå over i sådan en rødlig farve. For grund af mit brillestel, det er jo som på den anden præstel også magenta. Så. Der går vi bare over til det andet øjenlåg. Det er jo det samme. Grund til, at jeg lige siger, at jeg banker det værste af, at jeg vil ikke have forlagt ud her, fordi jeg kender godt. Jeg kender de her øjenskygger godt nok til, at jeg ved, når det er sådan de her pressed shadows, pressede øjenskygger, så er de pakket til med øjenskygge, så det bare siger drys, drys, drys. Og det er det, vi helst vil undgå. Sådan der. Wow. Sådan den her, der er virkelig bad girl vibes, den her. Det er party bad girl. Den minder mig om en øjenskygge, jeg har haft engang, faktisk. Den minder mig om en øjenskygge, jeg havde engang. Det var nok noget med min første øjenskygge på det, hvis jeg kan huske helt vejen tilbage der. Tilbage til 11, hvor jeg brugte den der fra H&M. Den øjenskygge på det. Som jeg han har kasseret, fordi den var blevet så gammel. Så man skal ligesom lige tjekke på datoen, fordi en øjenskygge på det har ligesom en udløbsdato. Ligesom alt andet. Noget andet med eyeliner, og dem kan man jo spidse hele tiden, så deres udløbsdato er faktisk bare sådan lidt misvisende. Sådan der.
Den er så flot, den der. Gør også bare et eller andet med blå øjne. Nå. Vi fortsætter, og så svaret, det var Rebel, vi sagde. Vi tager Rebel, der ved siden af number one. Vi tager Rebel. Lyset viser den så meget lysere, men den er faktisk pænt mørket. Jeg bruger min Deluxe Crease. Sådan der, hvis man ser. Så er den faktisk meget mørkere. Så ligger den her på det yderste. Den er også sådan, hvad kan man sige, den er også sådan over i magenta, men bare lidt mere pinket. Den har sådan mere over i det pinke, så sådan er det. Den er nærmest katter på, at der kommer sort på. Der kommer en lille smule sort på. Så trækker den lidt ud. Og så er der også lidt hernede. Men ikke for meget. Ja, den skriger efter den sort. Den skriger efter sort. Den skriger. Så vi tager også lige lidt mere af Rebel. Så tager vi mere Rebel. Og så tager vi selvfølgelig og lægger den over på den anden side. Som I kan se, bare sådan trykker på, dupper på. Skal noget sort på, sådan lige bare det aller yderste. Bare det aller yderste skal der være lidt sort. Ja, der skal lidt sort på. Det kribler i fingrene efter, der kommer lidt sort. Jeg skal lige have en anden børste til. Ja, vi tager den her lille eyeliner først. Og så tager vi... der er tattoo, og der er leather. Leather det er den her. Den er lidt mere mørket. Jeg prøver lige at lave en swatch på den for lidt. Jeg prøver lige at lave et par swatches på de to. Den er... Det er leather. Den er virkelig bare sortet. Så bliver det lidt mere dybtet. Den er lidt sort. Så skal vi se, hvis vi tager en anden en, så tager vi lige tattoo. Så vi se, hvor... Vi skal lige have... Tattoo er den her. Den er sådan meget, man kan sige, hvis lyset ser den ud som at være sådan en sort-grå. Vi kan bare pakke den på. Nå, den er mere over den sort-grå, så vi tager leather, og så bruger vi selvfølgelig den. Vi skal bare have en lille smule sort på min spejl. Vi skal bare have en lille smule sort herude. Nu leger vi bare. Jeg synes bare, der manglede noget mørke herude. Jeg kunne have taget en mørkere ind. Nu dækker den fuldstændig. Nå. Never mind. Vi bruger lige vores blending. Ej, man lader den. Wow. Jeg tror, det hører til en af de mørke og sorte, som Beauty Bay har haft. Altså, den minder lidt om en af de andre sorte, men jeg tror, den er mørkere. Altså, sort er ikke bare sort. Sort er jo den farve, ligesom... Altså, sort er jo faktisk en farve, hvad kan man sige, en blandingsfarve, ligesom hvid. Så det er faktisk en farve. Det er bare sådan, not a color. Så... Så har vi også lidt flere. Ja, nu er min tone ud, så kan man godt se, at Rebel kommer igennem alligevel. Jeg synes bare, der manglede den der. Altså, nu hvor vi skal lege, så kan vi lige så godt nærmest gå all out. Så lige have lidt mere leather. Selvfølgelig med de her store paletter. Ja, altså, når det gælder de store paletter, så går jeg altid efter dem. Men de har jo også de mindre, hvor det er sådan, okay, så er der måske 20, så er der 9 paletterne. Og i fleste tilfælde siger man, okay, jeg skal bare have den anden, hvor der kun er 9 farver i. Det er rigeligt til mig. Ja. Det er bare, det er en god sort.
Det er en af de bedre sorte, lad os se. Ja, det ser godt ud. Altså, de ser måske ikke så ens ud, men så for mig, når man lige tager og går væk, så ser det faktisk meget ens ud. Og Rebel kommer igennem under lader. Det er også det, den skal gøre. Sådan der. Wow. Den kan vi lide. Den kan vi lide. Leather, det er en af de gode sorte. Det er en af de gode sorte, man kan, altså, man står nogle gange i en situation, man har brug for en god sort, og så er de bare sådan, så er de gråsorte, så er de bare sådan, meget mæs sort. Og leather, det er sådan, så nærmest hen ad den der. Nu nærmer vi os sådan et sorte. Yes. Det var faktisk bare det. Det var faktisk bare dem. Og jeg havde endda taget en ekstra børste frem, og jeg troede, vi skulle bruge en highlight. Det skulle vi så ikke. Sådan der. Okay. Og mere sort, jeg går lige over og bruger eyeliner. Og jeg bruger selvfølgelig min Epic Wear Waterproof Eyeliner fra NYX. Og så kommer vi til den her, sådan twist up. Den hedder bare Crayon Eyeliner i ink, så jeg vender straks tilbage, når jeg har fået den her på. Sådan der, så kom den flydende eyeliner på, og wow. Der er bare et eller andet, når det gælder de rødlige farver, og så sort, det bare, de klæder hinanden så godt på en eller anden mystisk måde. Nå, vi tager lige den her Crayon Eyeliner i ink, og som I ved, jeg gør det her tight line. Så, og jeg har spidsen, bum bum, og så faldt den, sådan den der var knækket, det faldt ind, det faldt af. Sådan der. Så vi siger lige, jeg skal lige få mit spejl hernede. Og jeg har været nødt til at stramme spejlet, for det er bare blevet løsnet. Og så løfter jeg op. Hup. Skal vi se her. Wow. Jeg kan faktisk også se, hold fast, mand. Lille trick til, når I tager eyeliner. Tæl til 3, og så kan I blinke. Sådan der. Den er faktisk virkelig dyb. Den er god til, og den kan man også bruge på selve øjnene, hvis det skal være. Og selvfølgelig, hvis man er begynder, som mange af os har været, og nogen er, hvis I følger om, hvis I lige er kommet med, så vil jeg i hvert fald sige en eyelinerbørste og en øjenskygge, fordi det er tilgivende, for så skal man ikke fjerne alt makeup. Nå, vi tager lige her forneden. Bum. Vi vender sådan her, så kan I se. Den glider bare på. Den glider bare på. Den glider bare på. Og Beauty Bay, de er også begyndt at lave en hel masse med deres makeup, når de er begyndt at udvide. Nu er de jo også kommet over og sige, nu har vi mascara. Og det skal jeg nok også prøve. Og nu begynder de, og de også kommer over og siger, nu skal vi også lave foundations, og måske, jeg ved så ikke, om de også går i tankerne, at de skal lave concealers, og, fordi de har en hel masse ansigtet i forvejen, sådan bare den der face palette, ikke? Så meget masse, også med liquids og sådan noget. Men den her, wow, den er faktisk virkelig behagelig, det er ikke sådan, at den, jeg ved, den efterlader sådan et eller andet klumper og sådan noget, hvor det sådan, man bare kan mærke det inde på selvåret. Den er faktisk virkelig behagelig. Yes. Wow. Jeg føler mig virkelig som en bad girl på Valentine, sådan på en valentinsdag eller på en date night, bare sådan, I'm the bad girl here. Nå, jeg vil lige tage mascara på og noget læbestift, og så kommer jeg. Sådan der, så kommer der mascara og læbestift på. Hvis I gerne vil vide, hvad det er for en læbestift, så bruger jeg bare Beauty Base, hvad hedder det, matte lipstick i Pinch. Det er sådan, hvad kan man sige, det er nude med lidt roser i, så sådan en rigtig god, sådan en neutral en. Og så mascara. Try and true. Maybelline The Fall of Cesareal. Sådan der. Men
Altså den kunne, det her look kunne sagtens bruge en lidt mørkere farve, for eksempel en der matcher det, men jeg vil bare gerne have en neutral en på. Men yes, sådan kom det til at se ud. Ah, virkelig sådan bad girl era kommer jeg. Nu kommer der bad girl igen. Yep. Men altså, jeg er virkelig imponeret. Altså, nu har vi lavet swatches af de her sådan Core Collection eyeliners, der var super god pigmentering, som I kan se. Hvad er der på? Ja, det er super god pigmentering. Altså, nu kan man ikke lige se vanilla. Jo, der. Der kan man lige se den over coffee. Der. Virkelig god pigmentering. Så jeg glæder mig til at bruge den lidt mere. Også bruge den brune. Den kommer nok hen sådan lidt mere, når vi kommer længere hen på foråret, sommeren. Og så kommer vanilla også ind, fordi så vil vi gerne se lidt mere vågnet. Sådan i øjeblikket er bare sådan sort. Selvom jeg er, din ligner en omvandrende zombie. sådan i øjeblikket. Og selvfølgelig paletten. Ja. Sådan I kender, I ved mig og de her øjenskygger, jeg har så stor respekt for teamet, der laver sådan, der laver de med øjenskyggerne, de bliver så presset, så er det bare sådan, at så prisen, den kan vi jo være med til. Og jeg er bare sådan, den skal vi lege lidt mere med, så jeg er virkelig sådan, jeg er velkommen ind, sådan, jeg er sådan i min villain era, så jeg kan godt lide den the bad girl, ikke? Og så næste uge, så går vi ind og bliver lidt emo. Så kommer vi ind og siger, nu bliver jeg rebel igen. Så bruger vi den her. Og så selvfølgelig, så bruger jeg selvfølgelig også den her igen. Og så tror jeg, at vi i stedet for at vi bruger peach, så bruger vi rosebud. Bruger vi rosebud igen i stedet for. Men det her, yes! Bad girl, villain era, vi kommer her. Og vi gør det bare sådan der. Yes. Men, lovely. Og så altså bare lige at, hvad hedder det, at vi tog sådan leather ovenpå rebel. Det gjorde bare et eller andet lukket, så det ikke bare sådan rød i rød. Vi skulle have lidt mere. Det skreg bare på det mørke. Vi prøver lige med briller. Sådan der. Nu kan man rigtig se det. Men alligevel. Altså med mine briller, altså jeg ved godt, jeg skal have nye briller, for jeg har dem her i flere år. Men alligevel. Det matcher. Det matcher med dem her. Men, yes. Den. Reckless Romance, yep, min bad girl palette er fuldstændig, nu er bad girl era kommet ind. Nå, men så håber jeg da, at I nød det her førstehåndsindtryk. Og så kommer det næste jo i næste uge, sådan med smoky paletten, hvor vi virkelig bare skal lege fuldstændig rebel. Yep. Jeg håber, at I nød det her, den her video, og så kan I selvfølgelig følge mig på alle mine sociale medier, og så kan I selvfølgelig også abonnere og kommentere og like den her video, lige så tosset I vil. Og så ses vi bare i min næste video. Vi ses så længe.